Og jeg synes, du får lov til at åbne debatten her. Tusind tak, og fedt at se så mange, der også er interesseret i det her diversitet i tech-branchen. Og grunden til, at jeg er rigtig, rigtig optaget af det, det er fordi, jeg er optaget af ligestilling. Men tech-branchen er ligesom fronten af arbejdsmarkedet på rigtig mange områder, også fronten af vores uddannelser. Der, hvor en masse nye idéer skal vendes, men altså også dem, der lægger sporene ud for, hvordan vores samfund kommer til at se ud. Og derfor er det sindssygt vigtigt i en tid med kunstig intelligens og alt andet, at diversitet, mangfoldighed også bliver en fuldstændig integreret del af det arbejde, som tech-branchen laver, men også som vi politisk lægger sporene ud for. Fordi vi er notorisk bagud her, politisk og samfundsmæssigt i forhold til alt det, der foregår. Og det er også okay, men vi har bare brug for så hele tiden at have den løbende dialog. Og det er det, vi gerne vil med det her, og sådan set har arbejdet på noget tid, og håber at kunne ende på at arbejde videre med, også efter det her møde, hvor jeg håber, I kommer med rigtig mange gode input. Fordi hvis ikke at ligestilling og mangfoldighed slår igennem i tech-branchen, jamen så ser vi, med sådan som alt går eksponentielt, så kan det også gå den forkerte vej. Der er helt vildt mange fede muligheder for at rette op på noget af den uligestilling, noget af den mangel på diversitet og mangfoldighed og innovation, som helt generelt præger vores samfund, fordi vi lever med de stereotyper, som vi alle sammen reproducerer, uanset om vi er kvinder eller mænd. Men der er også en risiko for, at hvis ikke vi får kønsbrillerne på og får set det, jamen så forstærker vi med algoritmerne og det hele de stereotyper, der er i forvejen, og så kan vi komme til at blive meget adskilte i det, vi skal lave. Og fordi teknologien, kunstig intelligens, kommer til at have en meget større indflydelse på vores fremtid, så risikerer vi også, at det bliver opsplittet. Og så for mig er det faktisk mere end et arbejdsmarkeds- eller uddannelsesprojekt. Det er et demokratiprojekt, det her, der handler om, hvordan vi får et egentligt, åbent, klogt, hvorfor ikke, og mangfoldigt demokrati, hvor der er plads til alle, og hvor alle kan deltage, og som udvikler sig og gør brug af alle talenter. Så det er sådan på en helt store helikopterbane, derfor jeg synes, det her er fuldstændig afgørende, fordi jeg kan mærke, at det er tech, at de nye idéer kommer, men også der, man heldigvis har en opmærksomhed på nu, at det er fuldstændig afgørende, at vi kommer videre med mere diversitet, og så ved vi også bare, at der er alt for få piger og kvinder, der er engageret i det her, og det går ikke, fordi det er dem, der skal være med til at forme fremtiden. Ja, jamen tak, Sofie Carsten Nielsen. Vi kommer tilbage til panelen lige om lidt her. Men den her debat, som I nu skal give plads med, der fokuserer vi på de yngre generationer, så for piger, hvordan de får lige vilkår, hvor de interesser, de har, og arbejde ude i tech, hvordan kommer de til det, hvordan får de muligheden for at få de samme muligheder, som mænd har, drenge har, og hvor er det egentlig kommer af? Og I har formentlig også alle sammen opdaget, at der ligger nogle armbånd på jeres stole. Bare så ikke sidder og tænker over, hvad skal vi bruge dem til, så vil jeg bare sige, at vi vender tilbage til det, når vi er færdige her. Men jeg synes, vi skal få præsenteret vores dejlige panel i dag, som vi er ekstremt stolte af at kunne præsentere, fordi de virkelig sidder med forskellige kompetencer inden for det her. Sofie Carsten Nielsen har vi mødt fra De Radikale Venstre. Ja, og så har vi også Anne-Kristine Søgaard-Svartsmark, som er tech-iværksætter og CEO i Confrance. Og i midten har vi Harald Rix Thorup, digital forretningsudvikler med speciale i digital transformation, CEO i Thorup Plus. Ja, og så har vi Michael Poulsen, Global Chief Staff i Boston Consulting Group. Og herude på fløjen, Kasper Kalstrup, Vice President i Lego Foundation. Tak fordi I alle sammen er kommet her. Det er sådan, at der jo tit kører debatter om alle mulige emner. Der kører også rigtig mange debatter om lige nøjagtigt det her emne. Også på Folkemødet i år har jeg ved at gå programmet igennem kunne se, at det er noget, vi rigtig gerne vil tale om. Men vi taler og taler. Spørgsmålet er, om det er nok. Jeg synes, vi skal prøve at se, hvis du kan rykke lidt, et lille videoklip med to piger på 8 og 9 år. Kan vi se det? Nu skal jeg altså stoppe med at snakke. Nu skal jeg altså handle. De
siger det meget klogt. Nu skal vi handle. Og det er også det, vi håber på, at det her event i dag, det kan, at vi skal mere end bare at snakke. Så til sidst samler vi altså også op på de vigtige pointer, og der bliver også gået videre med dem. Det vender vi også tilbage til senere. Jeg kunne godt tænke mig, Maj-Britt, hvis du lige ville lægge ud her, fordi jeg ved, at i Boston Consulting Group, der går I meget op i det her med kønsdiversitet, og det ligger faktisk i top 5 over jeres prioriteter. Hvorfor? Ja, det er nemlig helt korrekt. Hvis vi spørger vores CEO og vores globale topledelse, som jeg sidder i, så arbejder vi meget målrettet med diversitet og inklusion. Både i BCG som virksomhed, men så sandelig også hos vores klienter og på den samfundsmæssige dagsorden. Og hvorfor det? Først og fremmest for os er der et rettighedsprincip, og det står også her på armbåndene. Det er vores verdensmål nummer 5. Det handler om at give kønnene lige rettigheder. Så vi vil, at kvinder skal have de samme muligheder og rettigheder som mænd. Og det mener vi faktisk ikke, vi har i dag, når det kommer til selv Danmark. På grund af en række årsager, som ubevidst bias. Derudover mener vi, det er en meget stor business case i at sikre en lige kønsbalance. Vi kan se igennem vores forskning, at det giver, hvis man har en mangfoldig ledelse, det er jo ikke kun kvinder, det er også noget omkring mangfoldighed, uddannelse og nationaliteter. En mangfoldig ledelse giver mere innovation, giver bedre beslutningskraft og giver en mere robust virksomhed. Så der er rent faktisk penge i det her for vores virksomheder og vores offentlige sektor. Og altså, jeg vil kaste over til dig, fordi du har jo fingrene i en kagedejl, om man vil, fingrene i materien derude. Hvad er det, du oplever derude, så? Det var der mikrofonen. Jamen altså, der er jo to ting i det. Der er diversiteten, hvor det også bliver sagt, der er vi allerede bagud. I den grad også generelt som virksomhed bagud på digitaliseringen, det er kommet snigende. Vi taler om Google, som om der er noget, der lige er opfundet, men det har lige haft 20 års fødselsdag. Men for mange virksomheder, der er det faktisk noget, vi lige har opdaget. Som jeg siger. Så det her med, at vi får diversiteten og mangfoldigheden ind i virksomhederne, ind i bestyrelserne, ind i ledelserne, det er i sig selv, kan man sige, der er en kamp endnu, der er gode takter, men der er stadigvæk noget vej. Og så den næste bølge, der er i fuld gang, kan man sige, det er på tech-delen, eller digitalisering, som jo, kan man sige, hvor vi tænker, jamen det er de her, kan man sige, mandlige koder, der sidder og drikker cola her, og vi har den her fordom om, men det er det slet ikke, fordi tech er meget mere, det er også design, det er formidling, det er kommunikation, det er anvendelse af teknologi. Og det er så stort og nuanceret, og der har vi, kan man sige, de fleste virksomheder har stadigvæk et meget, meget smalt, unuanceret billede af det, og man siger, og mangler i og for sig også den her teknologiforståelse til at forstå, hvad der er ude for nogle kompetencer, vi har brug for. Og der er det helt klart, kan man sige, også den næste generation, der er det pigerne, og det er kvinderne, der i særlig grad kan tilføre noget, som de også har øget konkurrenceevnen for virksomheden. Og lad os så kigge lidt, fordi det vi har gjort i dag, det er, at vi går ind og kigger specifikt på tre områder. Hvad kan vi gøre i forhold til de yngste generationer? Det første, vi skal kigge på, det er i forhold til daginstitutioner og pædagogernes kompetencer til at introducere begge køn lige til det her. Vi har talt med Annette Erlandsson Pedersen, hun er jung, og så er hun faktisk undervisningsansvarlig på kurser om køn og ligestilling i børnehøjde, og så har været tårholder på det modul, der hedder Køn, Seksualitet og Mangfoldighed, der kom ind i pædagoguddannelsen i 2014. Hun kommer stadig ud i institutionerne i dag og ser, hvordan det går med det her kønsdiversitet, og hun siger, at det er altså det her, hun oplever, når hun kommer ud. Som kommer til udtryk i forhold til, hvad man tænker om deres lejerrelationer, om de skal være kønkudmænd eller dårlige. Men jeg tænker også, det kommer til udtryk i forhold til, hvad det er for nogle aktiviteter, man tilbyder drenge og piger eller børn i det hele taget. Ja, altså vi ser jo her, Sofie, at som der bliver sagt i videoen, at altså, selve tiltaget på pædagoguddannelsen, den er jo fint. Den gør det og skaber mere bevidsthed derude, men når man snakker rent praksis, så oplever man faktisk ikke det samme. Hvad siger det for dig som politiker? Hvorfor halter det så meget her? Det var mig, der indførte det fag, da jeg var uddannelses- og forskningsminister på pædagoguddannelsen under nogen protest fra nogle partier i Folketinget. Jeg vil også rigtig gerne have det på læreruddannelsen. Men det er jo helt åbenlyst, at det er ikke nok, fordi det tager enormt lang tid. Det at få et fag skal sætte sig først, og man er nødt til at udfordre sine egne stereotyper hele tiden med det her. Men jeg tror stadig, at det er
vejen frem, der er bare ekstremt lang, og det er jo den allerstørste udfordring fra, fra et fag til, til praksis, altså til at udfordre en kultur ude i virkeligheden. Det er det, vi alle sammen er ude og reproducerer tingene hele tiden, også selvom vi ikke nødvendigvis vil, og rigtig mange af os gør, som vi plejer, fordi vi ikke ved, hvordan vi ellers skulle gøre det. Og det er det, sådan et fag der skal være med til at bryde ned. Men det er smadret svært, fordi det også betyder, at dem, der skal undervise i faget, også skal have en ordentlig uddannelse i det. Og jeg tror ikke, vi er der bare ikke endnu, men det er den vej, vi skal. Og vi skal måske bare sætte meget mere fokus på, og mere tid af til at hele tiden udfordre stereotyper og fordomme. Kasper, i LEGO Foundation, der har et motto, der hedder Learning Through Play. Det må man sige, at det er jo noget, man gør i en børnehave, og vi hører også Kirsten Adamsen tale om, hvilke aktiviteter man tilbyder børnene er forskellige. Hvad siger jeres erfaring i forhold til, hvilken type leg man skal tilbyde børn? Jamen, altså i LEGO-fonden, der angriber vi det her problem fra et andet verdensmålsperspektiv, og det er kvalitet i undervisning. Og her så vil jeg godt have lov til også at tage undervisningen med ned i daginstitutionen og dagtilbud. Og det man kan gøre, og det man bør gøre i vores optik, det er, at man tilbyder børnene en mulighed for, at du laver en rammesætning, der så siger, i dag skal vi lære om natur. Og så spørger du ungerne, hvad er det, der interesserer dig? Og nogen vil kigge på myrer, nogen vil lege i vandhytter, og andre vil lokale i træer. Der er ingen af de ting, der er forkert. Det er open-ended, og så går du ud og eksplorerer. Og når jeg så siger de her ting, så kan jeg måske sidde nogen og sige, jamen der er jo ikke meget teknologi i det. Men der kan jeg også sige, fra LEGO-fonden, der er teknologi ikke endemålet. Og det er derfor, jeg bliver utrolig glad, når jeg skal til at sige, jeg har Sofie her ved min side, der ligger ud med at sige, jamen det her det handler også om demokratisering. For hos os handler det om dannelse og i udvikling af en kompetenceplan. Og når jeg ser de politiske visioner, og faktisk primært på skal vi sige, statsligt, regeringsmæssigt niveau, jamen så handler det meget om, at vi skal lære coding, vi skal lære analyse af big data. Det skal vi også, men man skal kunne lære at apply knowledge. Og det mangler jeg at se rigtig mange steder. Og jeg har stor håb til de 46 skoler, som lige nu tester teknologiforståelse, at de kan sætte banderne eller barne højere, end vi ser på politisk niveau. Maj-Brit, du mener også, at børn faktisk skal have oplevet ting, når de er introduceret til det ret tidligere, allerede i børnehavealderen. Hvad giver det egentlig? Grunden til, at vi er kommet til den konklusion, det er, når vi har analyseret, hvor problemet starter, så starter det allerede i vuggestuen. Så jeg er faktisk rigtig glad for, at Radikal Venstre har lavet den her debat i dag. Jeg talte med en læge går, der sagde, at det starter faktisk allerede på sygehuset, når man får den første scanning. Det kan vi debattere. Grunden til, at vi mener, det er vigtigt, det er, at vi har identificeret, at allerede i daginstitutionerne i dag er der en forskelsbehandling. Så når vi snakker med pædagoger, jamen, så siger de, at der er forskel på, hvordan vi leger med en pige versus leger med en dreng, og det er der, det starter, og det er meget det er et ubevidst bias, vi alle sammen har. Så derfor mangfoldighedsmodulet på pædagoguddannelsen er ekstremt vigtigt. Udover det, så vil jeg også gerne sige, at nogle af mine mandlige kollegaer, de har fortalt mig, at når de har et barn syg i børnehaven eller i vuggestuen, hvem ringer pædagogerne til? Mor. Det er faktisk min mandlige kollega, jeg har ikke selv oplevet det, skal jeg sige, men bare den bias, hvem er det, man henvender sig til for den primære omsorg, det er også en ting, man skal tænke over som børnehavepædagog, tror jeg. Altså, det ringer ret tit til far, hvad jeg bare lige siger. Ja. Ikke til mor. Jeg ved, du har fri klokken 10 dage ved, ikke? Hvad vil det egentlig betyde at introducere en tech så tidligt i børns alder? Det er helt afgørende. Hvis jeg skal tage et andet eksempel, så jeg har to piger på 9 og 12, og i min yngste datters klasse, anden klasse, der er det fire piger, der er begyndt at spille cello. Og det er mod alle odds, kan man sige, fordi der er ikke nogen i vores familie, der overhovedet er musikalsk. Så at det at få hende til, det er første gang nogensinde, de har fået fire piger fra en årgang til at spille et så mærkværdigt instrument som det. Og der tænker jeg bare, hvis man kan få dem til det, og det skyldes i høj grad den lærer, Anders, der musiklærer, er så, altså, de elsker ham. Så han kunne også, kan man sige, introducere dem til at programmere, hvis det er det. Hvor, kan man sige, når jeg prøver sådan at være lidt nysgerrig på, om de vil programmere og prøve at servere forskellige teknologiske ting af min egen begejstring,
det gider de ikke. Som siger, så der er det her siger, forældre-barn-forhold, der gør, at det skal bare ikke komme og fortælle mig. Så det er helt essentielt, at man bliver introduceret for det så tidligt som overhovedet muligt. Og andre steder derhjemme også. Og andre steder derhjemme også. Og det der, hvor, siger, hvor jeg i forældrerollen bliver lidt i tvivl om, hvad er min pligt egentlig som forælder, kontra hvad er skolens pligt. Og jeg er med i nogle fremtidsskoleprojekter, hvor vi diskuterer det, og hvor det sådan også er første gang, at de her skoler egentlig tager stilling til, hvad er vores pligt i folkeskolen. Hvad skal vi introducere dem for, lige fra sociale medier til droner til programmering. Og der synes jeg, der er alt for meget sådan, der er alt for mange bolde op end det er, og for meget, hvor man siger, der er ikke nogen svar på det. Så jeg vil gerne have lidt klart lignende på, hvad er det, jeg skal være, hvad er mit ansvar som forælder, hvor skal jeg overlade det til skolen, eller til SFO'en, eller klubben. Hvem skal lave sådan en manual? Jamen det er jo der er flere aktører indover. Man kan sige, lige nu er der jo testforsøget med teknologiforståelsesfaget i, jeg tror det er 54 skoler landet over, hvor man ligesom, er en pilot, hvor man prøver at se, hvad får man ud af det rundt i landet, der kører det IT-branchen, der har introduceret det her coding class, som er rent programmeringsfag, der kommer måske lidt sammen. Og det er i hvert fald mit umiddelbare indtryk af det, det er, at man gør sig nogle erfaringer nu for at finde ud af, hvor er snitfladerne i det her. Jeg tænker også, at der er det skal have noget politisk fokus op på, skal virkelig på dagsordenen det her. Anne, som tech-iværksætter, hvordan tænker man så over, om ens produkt skal leveres til de unge og til de helt små børn på det her tilfælde? Er det noget, man overvejer, er det noget, man tænker ind i, eller er det mere et håb om, at det kommer til at ske? Jeg tænker rigtig meget over det. Jeg er jo også, kan man sige, en form for inspirator i, at jeg selv har beskæftiger mig med teknologi, særligt virtual reality. Så jeg tænker rigtig meget over, hvordan jeg taler til mine egne børn i forhold til teknologi. Hjemme ved mig, der er det ikke far, de går til, når de har problemer med iPad. Der er det mig. Og det synes jeg også er rigtig vigtigt, at vi har nogle rollemodeller, som kan inspirere. Og i forhold til det der med, og hvordan man skal præsentere teknologi i de små klasser eller helt på daginstitutionsniveau, der synes jeg, det er meget vigtigt, at vi ikke ligesom får en krisestemning omkring det, men at vi husker, at vi skal have didaktikken med, for vi skal ikke bare, vi har oplevet noget med bare at placere en masse iPads rundt omkring, og så ligger de bare på hylderne, og man ved ikke, hvordan de bliver brugt. Så vi skal huske hele tiden at have de pædagogiske og didaktiske overvejelser med i forhold til, hvordan vi skal. Der vil jeg gerne, jeg skulle til at sige, tilbyde noget, fordi det er netop det, som læring lidt gennem leg kan. Fordi læring gennem leg er lidt correct motto, det er en metodik. Og der er nogle karakteristika, der er helt grundlæggende, og det er baseret på forskning, der i forhold til, hvordan det bedst muligt stimulerer hjernen. Og læring gennem leg, og noget, der giver god læring, det er, hvis det er socialt engagerende, det er, hvis det er eksperimenterende, hvis det giver mening, og hvis det er sjovt. Altså, hvis vi kan få det ind, når du sidder med din teknologi, jamen så er det der, vi kan netop arbejde med kompetencebredden, og det er det, der er rigtig vigtigt. Vi skal simpelthen flytte fokus væk fra en læring, som de tre R'er, som man vil sige på engelsk, ikke? Altså reading, writing and arithmetic, og i stedet for så kigge på, jamen hvordan skaber vi børn, der kan finde ud af at forstå teknologi frem for blot at bruge det. Fordi det er jo virkelig der, tror jeg, den store udfordring er. Jeg er glad for, at du siger, Anne-Kristin, det der med, at vi må ikke skræmme. Jeg kan godt høre, at jeg selv også var, der er risikoer ved det her. Jeg tror helt generelt, altså så er det sådan noget med væk med al teknologi, og nu skal vi være det går overhovedet heller ikke, vel? Jeg synes egentlig, at Tommy Ahlers har sagt det meget godt, det der med, at vi skal ikke alle sammen lære kode, men vi skal lære at afkode. Og det er jo meget det her med at lære at forstå og bruge og vide og lære at lege og med det. Og lege det også for teknologien, og det er jo det, det skal tidligt. Men derfor også forstå både begrænsningerne og egne evner. Det er allermest noget med at blive bevidst om egne evner, men jeg synes bare, at det du siger er jo, at vi jo ligesom stadig ikke i mål med. Det jeg tænker bare, hvad kan jeg, hvor er min opgave i det her? Det er jo en helt en revolution af måden at indrette vores uddannelse på. Hvad er det, vi ikke er i mål med? Vi har ikke indrettet vores uddannelse, vores skoler, vores videregående uddannelser, vores ungdomsuddannelser endnu
på en måde, hvor det egentlig ikke stadig, i meget høj grad i hvert fald, er de tre er. Altså, vi skal lære at læse, skrive og regne, og det skal vi jo også. Men hvordan indretter man? Jeg synes, der er sådan en, og jeg kan også mærke det politisk, så bare for at tage politisk ind her, der er det der med, nej, nu må vi tilbage og noget mere gammel skole og lidt mere røv tilbage. Den der, den er der, den strømning, skulle hilse at sige. Det kan godt være, at vi har tabt lidt her til det her valg, lad os håbe det. Men den er der endnu, og vi bliver også alle sammen som forældre sådan, kan det hele, er det ikke lidt flydende det der, med at de bare skal lege, og lærer de så overhovedet noget, og hvad, altså vi ved for lidt, tror jeg. Et helt centralt element i det her, det er også sige, lærernes rolle i det her, og netop tilbage til teknologiforståelsen. Altså det gode eksempel er helt aktuelt lige nu, det er de her smartboards, der er i klasselokalerne. I mange klasser, så er der stadigvæk kridtavlen, og man falder tilbage til kridtavlen, og det er også statisk, man bliver i klasselokalet, hvor hvis man får øget teknologiforståelse ind hos lærerne, så begynder man også at tage skærmen med ud i naturen. Man begynder at tænke, at vi skal ikke bare bruge iPad'en og skærmtid, vi skal måske også være producenter af musik. Altså nogle af de kreative fag, og det oplever bare på tværs af rigtig mange skoler. Det er sådan helt nyt, den der tværfaglige, som de har i alle projekter, lige snart man putter teknologi ind i ligningen, så falder der sådan en tæppe ned foran øjnene på dem, fordi de kan ikke se det. Og det, jeg tænker, det er det, vi skal have åbnet op for, at man får lov til, eller får bliver stimuleret til at kan sige, få fantasien med, til hvordan kan vi netop altså, lære gennem leg. Jamen det gør vi ved, kan man sige, at gøre tingene, eksperimentere. Man kan sige, mange af midlerne i dag, de er investeret i hardware. Og det, kan man sige, koster rigtig mange penge, hvor man siger, nogle af pengene var givet bedre ud til, og kan man sige, kompetenceløfte lærerne, lave ture, om det er studieture, eller altså, komme ud af de vante rammer i klassen, og få gjort nogle erfaringer i det, og så blive bedre til også at dele de her erfaringer, kan man sige, på tværs af skoler, på tværs af organisationer, og man siger også få forskning med ind i det. Det er konkret. Ja, jeg synes jo også, at altså, vi skal jo bare have ført det der teknologiforståelse ind på læreruddannelsen, og det skal gøres til et obligatorisk fag, ligesom didaktik og pædagogik og psykologi, så det ikke kun er mænd, der vælger at uddanne sig i teknologiforståelse, fordi vi skal også have nogle kvinder til at engagere sig i det, så de også kan igen motivere piger ude i folkeskolen, så det tror jeg også er ret vigtigt. Jeg kan lige hurtigt skyde ind, at noget af det, som man kan gøre, det er noget af det, som vi fra Lego-fondens side har valgt at investere i. Sidste år har vi smidt godt 60 millioner efter i samarbejde med University College-sektoren, hvor vi samarbejder om netop at skabe et modul omkring læring gennem leg, som skal ændre lærerens traditionelle rolle til at være en, nu siger jeg indpisker. Det er nok, altså det er ikke så meget i forhold til en fingerpegning af lærer, men det er i forhold til den tankegang, vi lægger ned over læringen, som er op til side, som du jo pænt sagde. Men i virkeligheden være en facilitator af læringen, gå sammen med barnet, gå bag barnet og gå foran barnet, når det behøves. Og det er noget af det, vi kigger på, fordi det her med, at der er fri leg og der er instrueret leg, det er alt sammen rigtigt, men der er læring i det hele. Vi skal bare lære at facilitere det. Jeg synes, vi skal prøve at se et klip mere, som hænger meget godt sammen med det, du sagde før, Maja, med de bias, der ligger. Og den måde, som vi jo faktisk allerede, når babyen ligger i maven, vi får den første scanning, begynder at behandle dem forskelligt, fordi vi har nemlig spurgt Vida og Mathilde, som begge to selv er meget på iPad, lige så meget som deres drengevenner. Men vi har spurgt dem, hvem ved egentlig mest om computere, drenge eller piger? Og det er drengene, der er bedst til sådan noget computer og teknologi. De spiller så meget Fortnite, og så skal man vide, hvordan man skyder, og hopper, og løber, og bevæger sig sådan noget. Og man skal vist også springe fra et eller andet. Ja. Og man skal kunne bygge de der Man skal kunne bygge, så man ikke bliver ramt og sådan noget. Ja. Yeah. Så på trods af, at de har deres egne iPads og computer og alt muligt andet op, både hjemme og i skolen, så er de helt overbevist om, at det er drenge, der er bedst. Hvad tænker du, når du hører det her? Jeg synes, det her det fortæller præcis det problem, vi står overfor. Og generelt, jeg vil godt brede ud, nu ved jeg, at det er en tech-debat her, men hele fagområdet, der hedder STEM, Science, Engineering, Technology og Math, tror jeg faktisk er mega vigtigt, fordi matematik og ingeniørfag er faktisk grundlaget, det er grundforståelsen for at komme ind
i tech-tankegangen. Vi har set lignende undersøgelser. Vi har været ude i en folkeskoleklasse og spurgt pigerne og drengene, hvem er bedst til matematik? Vi har også spurgt, hvem er bedst til teknologi? Og der er det alle drengene, der siger ja, vi er bedst. Når vi kigger på matematikkaraktererne, så har pigerne faktisk bedre karakterer end drengene. Så der er ikke noget i vejen. Jeg spørger alle, jeg har en datter på 8 år. Når hun har legekammerater med hjemme, så spørger jeg dem, hvad er jeres yndlingsfag? Der er aldrig nogen af pigerne, der siger matematik. Det er første klasse. De siger, hvad med matematik? Jamen, det er ikke mig. Jeg kan bedre lide dansk. Hvorfor? Det er alt for tidligt. Så jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at vi får som forældre, jeg tror, vi kommer til forældre og problematik, men som forældre og lærer skal vi i tale sætte, hvorfor det er vigtigt, og vi skal have pigerne med. Vi giver alt for lidt op, når man i første klasse siger, jeg er ikke god til matematik. Det er noget vrøv. Så derfor skal vi i gang, men det skal være STEM-agendaen, hvis det står til min agenda i hvert fald. Jeg synes også, at det her klip faktisk er rigtig sigende i forhold til, hvad det er, vores børn forstår ved teknologi. Fordi de siger, hvem er bedst til teknologi? Det er drenge, fordi de spiller Fortnite. Men teknologi er jo så meget andet end det også, og det synes jeg, vi skal være meget bedre til at præsentere børnene for, så de også forstår, at det her det handler også om alt muligt andet. Velfærdsteknologi, det handler om at skabe et bedre sundhedsvæsen, det handler om mange flere ting end bare Fortnite. Og hvis vi gør det mere konkret for vores børn, lige nu der er det super diffus for dem, hvad er teknologi egentlig, så vil de også meget bedre kunne relatere sig til det og finde interesse for det. Jeg vil gerne skyde noget ind, Maj-Brit, fordi jeg er det enige i, og det er derfor, jeg siger, start med tech, start med STEM. Men vi har også været i gang på år, ikke, Søren, Ingeniørforeningen, med det. Altså i rigtig mange år, faktisk. Og jeg synes, bare for at provokere lidt her, at der er sådan grundlæggende ting, vi mangler at adressere, fordi vi kan ikke løse det ved så lave et nyt kursus i matematik til piger. Altså det kan vi jo se, fordi det er prøvet, og det løser lidt, og det flytter lidt. Men det er altså en grundlæggende erkendelse, vi er nødt til at fyre op under en mere brændende platform for, og det er ikke, fordi nogen skal slå os i hovedet, det er det, der er vigtigt med det. Vi har ikke ligestilling i Danmark. Vi har ikke ligestilling i Danmark. Vi har nogle ekstremt kønsstereotypificerende opfattelser, som begrænser os, både som kvinder og som mænd. Som begrænser os som samfund, som begrænser vores virksomheder, som begrænser vores uddannelse, som begrænser vores børn, og som begrænser os som forældre. Og hvis ikke den erkendelse ligesom bliver mere anerkendt, bredt, samfundsmæssigt og politisk, og I skal hjælpe os. Altså jeg synes faktisk, det er virksomhederne og verdensmålene har hjulpet med det, at gå for os nu. Men der er nogen, der bliver nødt til at skubbe på, fordi jeg tror ikke, det kommer fra Christiansborg. Ked at sige det, 59% af MF'erne synes, at vi har, at det er gået for langt med det der ligestilling i Danmark. Det er simpelthen gået for langt. Det er den undersøgelse, der var, at det er 59% af de medlemmer, I har valgt ind i Folketinget før valget dog. Jeg håber, at nogle af dem er kommet ud nu og er startet med nogen, der synes, at det vil være godt at gøre noget for ligestilling. Ikke desto mindre. Er det ikke vildt? Det er simpelthen gået for langt med alt det der pjat. Så kommer vi ikke imod. Nej, jeg er fuldstændig enig. Vi har lavet en undersøgelse i Danmark for et par måneder siden, som de udgav, det hedder Vågn op Danmark. Og undersøgelsen viser faktisk, at 97% af alle mænd i vores undersøgelse, som er repræsentativ, mener, at vi har ligestilling i Danmark. Så det er både lærere, det er forældre osv. Så det er her ved det her ubevidste bias, vi starter. Og jeg er helt enig i, hvad du siger, Sofie. Jeg tror, som forældre skal man også gå på i folkeskolen. Og jeg tror, det handler om at uddanne lærerne til at forstå digitaliseringen, det er fremtiden. Og hvis vi ikke får uddannet vores børn og får dem gjort interesseret, så kommer vi til at få øget ulighed ud over, hvad vi har i dag. Og lige for at slå en parallel til det. Sidste gang, der var kommunalvalget, der sagde min ældste datter med borgmesteren, at om det kan jeg jo aldrig blive. Hvad for noget? Jamen, jeg er jo ikke en mand. Det var virkelig sådan en øjenåbner for mig, og det er virkelig sådan sat dybe spor i, og, altså, hvordan kan jeg gøre noget andet? Og så kommer vi ned i, kan man sige, der hvor vi kan, altså, fordi det er måske en lidt længere dag, altså det tager lang tid, hvor kan vi konkret gøre noget? Der kørte en dokumentar om Astralis og e-sport, så kørte en om de kvindelige e-sporthold, som simpelthen bliver behandlet som møg, altså de får så ringe eksponering, og der er ingen sponsorer, og det er helt tavligt, de vilkår egentlig, de bliver stillet for, kan man sige. Og det er egentlig et spørgsmål om, at der er nogle flere, kan man sige, virksomheder, der går ind og støtter op. Man får noget mere, kan man sige, eksponering på det. Fordi mine piger, de spiller lige så meget, og lige så dygtige i Roblox og Minecraft og de her ting. Og hvad faktisk kan se en anden dag, at min yngste datter satte sig ved et 3D-program.
at kunne lave designindretning, som altså ud over mine evner. Og hvor jeg tænkte, der var sådan direkte, kan man sige, ind i en karrieremæssig sammenhæng. Hvis vi kan få slået nogle af de slag, det ville være stærkt. Godt, jeg tænker at vende tilbage til det her med virksomhedernes ansvar, som jeg kan høre, Sofie også efterlyser. Du siger her, hvor synes du jeres ansvar ligger? Kan I gøre noget for eksempel målrettet i forhold til at søge indflydelse, når børnene går i folkeskolen? Måske allerede ovenikøbet i de små klasser. Har I et ansvar i forhold til det, synes du? Ja, generelt så mener jeg på den brede samfundsagenda, at virksomheder har et kæmpestort ansvar i at lave et partnerskab med den offentlige sektor. Ikke bare om det her område. Det er vi simpelthen nødt til, hvis vi skal løse nogle af de store problemer, vi har i verden, inklusive også klima. Så det er der, hvor vi starter. Jeg tror, at det første, man kan gøre som virksomhed, det er at bruge noget af det research, der ligger på området. Og som Sofie siger, vi skal have skabt en brændende platform. Og det vil sige, at vi har brug for erhvervsledere, der italesætter i deres egen virksomhed, men også i samfundsdebatten. Hvorfor er det et problem, at vi kun har 30% kvindelige studerende på IT-studierne i Danmark, på IT-universitetet? Hvorfor er det et problem? Jamen, det er et problem, fordi så 70% af dem, der laver koder, det er mænd. Hvad betyder det? Det betyder, at AI kan eventuelt forøge vores bias. I stedet for, hvis vi havde en mere ligelig repræsentation af kvinder og mænd, så kunne AI, kunstig intelligens faktisk hjælpe os med at fjerne bias. Så i BCG arbejder vi faktisk med, at vi vil have kunstig intelligens til at screene CV'er af vores ansøgere, fordi det kan fjerne den bias, man måtte have. Men det hjælper jo ikke, hvis dem, der kommer ind som studerende, er 70% mænd. Så vi skal have nogle erhvervsledere frem, vi skal italesætte det i den samfundsmæssige debat. Vi skal ture i erhvervsledere stå frem og fortælle om det her værditab. Det er kæmpe værditab, og Danmark kommer til at tage konkurrenceevne, hvis vi ikke gør noget. Og vi kan allerede se nu, vi falder bagud i rangeringerne. Jeg ved også, du rejser meget, Maj-Brits, rundt omkring, og jeg ved jo også, at du synes, vi generelt sakker håbløst bagud, både i forhold til USA, hvor du er en del, men også hvis vi bare kigger på den anden side af Øresund i forhold til Sverige. Ja, altså jeg synes, det er helt korrekt. Vi kan starte med at tage vores nordiske søsterlande. Danmark har ligget stabilt de sidste 10 år. Vi har faktisk ikke rykket os, når det kommer til antal kvinder som procent af total antal ledere. Mens Sverige, Island, Finland, Norge har alle rykket sig markant. Sverige er meget længere fremme end os. Når jeg tager USA, når jeg kommer til USA, det her det er et meget hot emne for CEOs i USA, og man er bare ikke cool, hvis det er, at man ikke har diversitet og arbejder målrettet med det. Og det gælder også universiteterne i USA. Det er en helt anden forståelse af potentialet, der ligger her. Ja, som I siger, så skal interessen, den skal komme tidligt. Du er også uddannet læger. Og nu du hører pigerne her snakke også omkring Fortnite, der er ingen interesse. Det er ligesom dem, der er. Du nævner Astralis, det er dem, der er fokus på alle drenge. Hvad tænker du her? Hvad kan man gøre her for at ændre pigernes opfattelse af måske endda interesser? Altså, vi kan jo starte med at tale rigtig meget om det. Vi arbejder jo også på at skulle komme ud og gøre opmærksom på, at det her det er et problem, fordi når vi taler om det, så bliver I opmærksom på det. Og jeg kan huske, Sofie, du brugte et ord, der hedder, at vi skulle hverdagshacke. Så alt af de steder, hvor vi ligesom normalt laver nogle stereotype handlinger i forhold til kønnene, der skal vi altså lige prøve sådan at stoppe op en gang, og så, okay, kunne vi gøre noget andet i det her? Vi er mere bevidste i hverdagen om, hvordan det er, vi taler til vores børn. Det tror jeg er et sted, man kunne starte. Og så det der med, at vi kommer ud og repræsenterer, at jeg personligt kommer ud og repræsenterer noget inden for tech, det håber jeg kan inspirere nogen. Men som jeg sagde tidligere også, der tror jeg, det er vigtigt, at vi får uddannet lærerne, også kvinder, til at gå ud og tale det her nede på børnehøjdeform. Jeg kan lige også kaste over til dig, Kasper, fordi hvordan kan vi skabe de interesser? Altså, din erfaring gennem leg, er det derigennem, der skal skabes interesser for piger på en anden vej? Jamen det er det. Altså, det er det helt sikkert. En af vores store partnere, MIT Media Lab, over i Boston. Og en af deres grundpiller i læring er passion. En anden grundpiller er projects. Og projects berørte jeg for kort før at sige, jamen vi sætter emnet, vi sætter retning for noget. Men så find passionen. Og ved du hvad?
netop som du siger, jamen det er jo både drenge og piger, der ikke oplever ligestilling. Og selvom det ikke er mit fokus i mit arbejde, jamen så handler det om, at tør jeg at sige, at min passion er dans, hvis jeg er en fyr på 9 år, eller får jeg lov til at så at sidde sammen med drengene og lave fodbold og beachvolley. Og det er jo lige nu, at hvis vi kan arbejde omkring passionen og få lavet også brugt, skal vi sige, samarbejde ned i skoleklasserne og få kønnene sammen der, så tror jeg på, at vi får meget bedre grundlag for at skabe den her dialog omkring kompetencebredde, kvalitet i uddannelse og børn, der bliver unge, som vælger med hjertet og ikke ud fra, hvad de er opdraget eller socialiseret indtil. Jeg tror netop, det er passionen, vi skal have fat i. Maja, vil du sige med Burning Platform, for det tænker jeg, det kan godt være noget i forhold til virksomhederne. Jeg bor i Odense, og det er jo Robo Valley. Mine piger, de er fuldstændig ligeglade med robotter. Det kan være, det ændrer sig. Men hvis de kan se sig i, kan man sige, nogle rollemodeller, og nu nævnte jeg det her eksempel med e-sport, det er jo ikke, fordi jeg tror, at de gider os at på den måde dyrke e-sport. Men du har bare, man siger, Anna Katrine som rollemodel. Jeg har introduceret mine piger for VR-briller, og de kan slet ikke styre det. De kan slet ikke få nok. De er så begejstrede for det. Og så kan vi lave koblingen til, man siger, rollemodellen her, der er iværksætter med VR som fokus. Altså, de får julelys i øjnene, når de ser det, og man siger, det kan de selv begynde at gøre noget ved. Og så kan det jo godt være, kan man sige, at nogle af robotvirksomhederne også kan bruge noget VR. Det gør ABB i hvert fald. Så man laver den her kobling, jeg tror bare, det er enormt vigtigt, at vi tager fat i passionen og i motivationen, og det er ligesom det, der driver værket. Altså, det skal være børnene, der selv rækker ud efter det. Men hvis vi skal derhen, så kræver det også, Harald, at vi har nogle lærere, som er kompetente til at både udføre den pædagogiske del af rollen, men som også er klædt på til at introducere vores børn for teknologi. Du er på de skoler, som lige nu ikke er med, eller på nogle af de skoler, som lige nu ikke er med i det her testprojekt omkring teknologiforståelse. Er lærerne klædt på til at gribe den her opgave? Nej, det er de ikke. Der er nogle ildsjæle derude af lærerne, som sindssygt gerne vil, og også gør ting, som der kører noget andet, fordi det er der ikke tid og ressourcer til, og der er rigtig meget også, der lige hurtigt kan blive sådan et ressourcespørgsmål. Men det skal man sådan prøve at komme lidt udenom. Der er i hvert fald noget, der er noget kompetenceløft, der er noget inspiration, der er noget uddannelse til lærerne også, der er nogle kurser, der er helt nødvendigt i det. Og man kan sige, altså fordi der er sådan et skel mellem, jeg har måske gået lidt over grænsen som forældre ved at prøve, fordi jeg er så begejstret for teknologi, så jeg prøver sådan at inspirere min piger til at flyve med drone og VR-briller og sådan noget. Og så prøver jeg at introducere dem fra Star Wars universet, og det gjorde, at jeg til jul fik et Star Wars-skib af min døtre i julegave, fordi de troede, jeg så gerne ville have det. Og det var sådan lidt en hensynning, tænker jeg, troede, at okay, slap af, far. Og så tænker jeg, okay, nu må skolen ligesom tage over, og det de begyndte at interessere sig lidt for det, og nu havde vi sådan i vores virksomhed havde vi coding class, alle skoler, alle folkeskoler uden til på 6. klasses niveau deltager i coding class, men jeg kan bare se også i forhold til det studie, der er kommet fra DR, 6. klasse, det er bare for sent. Så det skal tidligere, så nu er det i gang, men det skal altså det skal gå i 3. klasse, 2. klasse og blive eksponeret for det. Ja, det skal vi. Vi skal have det ind, både i læreruddannelsen, og det er jo det der med, både om, det skal vi, og det jeg tror jeg heldigvis, der er sådan ved at synke ind i en bredere politisk forståelse af, at læreruddannelsen er nødt til at kunne rumme det her også. Men så skal de jo uddannes, så vi er også nødt til at sige, at der må køre noget parallelt med nogle af jer, som jeg kan se her, og jer, der allerede har de kompetencer, og som så må køre parallelt, og så må vi pas på, at vi ikke bliver lidt for begrænset af fagnormer, og altså, der skal man også lige stange lidt til klager, hvis jeg har DLF, nogle af grænserne der. Jeg tror efterhånden, vi arbejder meget sammen med lærerforeningen om at få det her ind. Det skal ind i skolen, men det skal jo faktisk også, hvis vi skal være ambitiøse nok, ind hos pædagogerne, ikke? Og kunne man egentlig ikke lave, altså er det fuldstændig tabu, spørger jeg ud, og sige og tilbyde noget, som forældre også kunne byde ind i? Altså, det er jo ikke sådan noget tvangslæring, men jeg tror bare, hvis vi skal med nu, det går så skidestærkt, det er egentlig mest det, jeg er udfordret af. Altså, det er jo rigtigt, det er jo ikke teknologien i sig selv, men den går bare stærkt. Så hvis vi på en eller anden måde skal kunne rumme og heller ikke blive bange, så er vi også nødt til forældregenerationen at blive mere trygge.
Lad os da bare være et clue til det sidste klip, vi har i dag med Vida og Mathilde. Vi har nemlig spurgt dem, hvis din iPad bøvler, hvem går du så til, din mor eller din far? Det er helt klart min far, der er bedst til sådan noget. Det er også. Jeg tror, min far han er bedst, fordi at hans telefon den bliver ved med at gå i stykker. Og han arbejder også på en skole med sådan nogle 8. klasser. Og der skal de lære sådan meget matematik og teknologi på computerne. Ja, den var jo tydelig igen, kan man sige. Har du lyst til at sige noget, Sofie? Ja. Men jeg får også lyst til at gribe i egen barm, altså hvor fanden var det bare for ringe, at vi ikke gør det, ikke? Altså, vi, som er, jeg ved jo godt, du gør det, ikke? Og der bliver altså heller ikke ringet til mig fra skolen, fordi jeg tager jo aldrig telefonen, så de ved godt, hvor de skal ringe hen. Men det har simpelthen taget for lang tid at få fat i mig, så det skal de nok, og det er også min mand, der står med intra alt det der. Men det er sgu også ham, der instruerer min iPad. Det er fandme trist. Det må jeg tage ansvar for, kan godt se. Jamen præcis det, altså. Ja, alt taler også bedre, ikke? Vi står, det, vi bliver ringet op på skolen, og vi skal stå med alt det der. Men det er jo det, det skal handle om. Fordi så hvis folk kan sikkert også genkende det fra en selv, og man kan udmærket godt se, at det er noget forældre måske ikke kan gøre her. Og hvor er det ansvaret ligger hen, og hvad er det så, man kan gøre? Og hvor mener du, hvad kan man gøre her for at ændre på det her? Som forældre, så er jeg utrolig inspireret over den her debat. Det må jeg sige. Jeg har 3 børn, og jeg har allerede taget 3 idéer med mig hjem nu, som jeg vil til at introducere mine børn for. Så jeg tror helt konkret, som forældre, skal man være oplyst omkring vigtigheden af det her. Man skal vide, hvordan kan man inspirere sine børn til at omfange og være nysgerrig over for teknologi derhjemme, og hvad er der for nogle aktiviteter i hjemmet, hvor vi faktisk kan få teknologi ind i hverdagen, og så begynde at lege lidt med sine børn, vil jeg sige, for en meget tidlig alder. Jeg synes bare, vi bliver rigtig meget holdt fast i det her med, at teknologi handler om meget hardware, men jeg synes også, det handler rigtig meget om, at vi kan jo også begynde at tale om det der med, at hvad gør teknologien ved os? Al teknologi, der bliver udviklet, er noget, der bliver udviklet for at gøre ting nemmere for os. Og der skal vi også lære vores børn, at teknologi skal vi også være lidt kritiske overfor, eller meget kritiske overfor. Og det er jo også noget, man, altså på den måde kan man også snakke teknologi. Det synes jeg også er en vigtig ting. I et af vores skoleprojekter om fremtiden, der inviterede vi et makerspace ind, som er etableret af nogle ildsjæle, der faktisk kommer fra Irland og landet i Odense af uddannelsesmæssige årsager. Nu er de blevet færdige. De skaber et makerspace, hvor de gør op mod kønsstereotypen, hvor det skal også være for, de skal være for alle. Og det, som vi som forældre skal gøre, det er, at jeg skal tage min piger under armen eller lave sådan en social event og gå ned og opleve det her sted her, hvor man siger, hvor frivillige folk, der har et eller andet sted, at de underviser i det. Og det er sådan ret skræmmende for en skole, hvor der er enormt fast struktur, og så kigger man på det her space. Det er fuldstændig anarkistisk og kaos. Men læring, den sker bare i alle retninger, og alle er mega motiverede af det. Hvad der sker dernede her? Kan du ikke prøve at sætte ord på det? Hvorfor er det, det lykkes, selvom det er kaos? Jeg spurgte dem faktisk, hvad det er, der lykkes, fordi at de har sådan en masse, der donerer. De har ikke rigtig nogen penge i det her makerspace, det er helt frivilligt. Men de har sindssygt meget hardware og udstyr, for der er alt muligt virksomhed. Vi har alt muligt crap i virksomheden, det bliver bare doneret. Så okay, vi har alt det udstyr, I har brug for. Er det det, der gør det til dig? Det er det ikke. Det er menneskerne, der kommer. Det er de ildsjæle. Det er dem, der brænder for det. Det er dem, der kan lære fra sig. Det er dem, der er der, fordi de er motiverede. Det er dem, der har lyst. Så selvom de har fuldstændig al den tid, der skal til, og de har alt det tjek, det ved ikke, det handler om. Det handler om, at der er nogen, der brænder for det. Og så er vi lidt tilbage på musiklæreren, der kan lære min datter at spille cello mod Anna. Altså, det er ham, der gør forskel, og dem skal vi have fat i. Og lidt tilbage med det, du også siger, Kasper, i virkeligheden med passion. Det er det helt sikkert, men jeg tror, at for ikke at slå os ind det samme, så kører den over på nogle målgrupper. Fordi du spurgte mig, jamen, hvad er det, vi skal gøre, og hvem har ansvaret for hvad? Og måden, vi arbejder med det på i Lego-fonden, det er rent og skært at kigge på 4 målgrupper, som vi mener har den største indflydelse på børns læring. Det er forældrene, det er lærerne eller pædagogerne, det er systemet i forhold til, hvad giver de lov til, og besiddende systemet faktisk er så det politiske system. Og nu spurgte du før, jamen, hvad skal vi gøre? Jamen, fra Lego-fondens side, der arbejder vi sammen med OECD PISA 2021 og faktisk går ind og får ændret læringsmål, sådan de ikke kun handler om hårde resultater, men at vi fejrer proces,
men vi fejrer altså også fejl, fordi det lærerne ligger i iterationerne og gentænkningen. Så det er sådan noget, som vi kunne gøre politisk og systemmæssigt. Men fra politisk side skal man også anerkende, at lærerne skal skifte adfærd i klasselokalerne. Det kræver efteruddannelse, så penge på bordet, desværre. Og så er der endelig måske forældrene. Og der vil jeg så sige, det er forældrene, vi skal måske, og det gælder os alle, jeg er ikke digital indfødt, så jeg kan også godt fange mig selv i det, det er, at vi skal lade være med at måske diskutere så meget skærmtid, men diskutere, hvad er det, man laver på skærmene. Fordi det er at flytte over fra skærmtid til kreative platforme, kreative aktiviteter på skærmen, hvor læringen foregår. Og det har vi altså ansvaret for at sætte os ind i. Ikke systemet eller lærerne, nogen andre. Det er forældrepligten. Og lad bare det være det sidste ord lige fra jer lige nu. Vi skulle egentlig slutte nu, men vi har lige fået lidt mere tid. Så hvis der sidder nogen med spørgsmål derude, så er der altså mulighed for lige at nå at stille dem. Sidder der nogle ramte forældre hernede i hvert fald, så har man mulighed for at måske komme til at genbede. Ja. Jeg kommer fra DTU, så jeg arbejder med teknologi og de her ting. Vi er sindssyge på hele den her agenda. Det er klart, at vi mangler halvdelen af samfundet til men jeg tænker lidt på den her omkring stemmer, det er jo fantastisk, at vi får det andet tidligere. Men det er jo også, at vi skaber en ny modbrug, så nu skal du vælge at blive stemmer. Du har også et skolesystem, så forventer sig det. Så gør man det i de fag. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde lidt mere, fordi der var det ikke bliver interessant, at vi kunne blande. Så hvorfor har vi ikke, at dansk tager elementer af det i en større udstrækning, så vi får det ud? Der er sådan set en strømning, som begynder at vende STEM til STREAM, hvor man får AI, som er art, og prøver at diskutere de der elementer med ind. Så det der, jeg tror, at det der med, det er meget vigtigt omkring at ture fejle og at ture eksperimentere. Så jeg kan se, når jeg snakker med nogle af de piger, som er første år, som er egentlig mega interesseret i at komme videre ind i kodning og IT, så er de lidt bange for det. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det. Og det er jo bare et mindset, som jeg siger, jamen det kan jo ligge her, du kan. Hvad er problemet? Så der er ikke andet, der skal arbejde med det. Hvad er de opfølgende her, inden... Hej, jeg hedder Sejla. Det er ikke et spørgsmål, det er bare mere en kommentar, fordi jeg er rigtig glad for, at I nævnte det her med, at IT ikke kun handler om hardware, det handler også om lyd. Nu for 2 uger siden har jeg lige erhvervet mig en kamera Gita fra CBS. Tak. Og jeg vil godt sige, at der er rigtig mange kvindelige fra mit køn, der tager en anden vej ind til IT. Altså man behøver sig at tage den her ingeniøruddannelse eller ITU, selvom det også er meget dejligt. Men man kan også godt tage et mere strategisk eller mere humaniora adgang til IT. Og det synes jeg også, at der er behov for, at der lægges fokus i. Fordi at jeg har oplevet gennem mine 5 år på CBS, at der nogle gange bliver set lidt ned på mig med min IT-baggrund, fordi det er for blødt. Hvis du ikke kan kode, hvad skal vi så bruge dig til? Jeg har prøvet kode, og jeg har så erkendt, at det er så ikke min stærke side, men fra i hvert fald har jeg prøvet det. Jeg vil bare sige mange tak, og jeg synes bare, at der skal være lidt mere fokus på, at det handler ikke kun om det hardware IT, men forståelse for IT, og hvilken påvirkning det har på vores samfund og mennesker og organisationer. Kan vi nå et spørgsmål eller konstatering? Bare lige sige dit navn for Facebook Live nu. Ja. Jeg hedder Morten Christiansen. Jeg underviser på Københavns Erhvervsakademi i IT-sikkerhed. Og min betragtning er den, at det ikke er alle, der kan blive teknologer. Det er ikke alle, der skal være teknologer. Og gennem et langt liv har jeg arbejdet med rigtig mange mennesker, der har arbejdet med teknologi. Og det, jeg altid observeret, det er, at den fælles evne, de har, det er det der med, at de kan lege dybt med ting. Og der tror jeg, at det er vigtigt, hvis vi skal have flere teknologer, kvindelige teknologer meget gerne, at man ikke standser børn i at lege dybt. Så hvis man er så vidunderlig velsignet, at man har en unge, der bruger 12 timer i træk på at bygge med sit lille legehus, eller studere faktisk metodologi på biblioteket, eller et eller andet andet, jamen så er det formentlig en kommende ingeniør.
det er det evne, der skal til. Alt det andet, det er jo... Må jeg komme til? Det er jo tre ting, der egentlig griber lettet sammen, synes jeg, at den her, at vi må ikke blive for snævre på teknologien og teknologerne, der er meget enige i, og jeg tænker også, noget af det, som nu kommer til en strømning med næste generation, klima, det kan i den grad få dem op af barrikaderne, hvis det, altså jeg har simpelthen dårlig samvittighed, når jeg står skoleret foran mine døtre ofte, og de lærer mig om klima og hvad jeg smider ud af, ikke gør. Og hvis vi kan få det ind i, hvad er det for en impact i de her sige, løsninger, de skal lave, og du nævner den her med at være mere agil og mere fejle. Hvis jeg møder alle virksomheder taler om, at vi skal ture fejle, at vi skal fail fast. Det er bare ikke virkeligheden særlig mange steder, at det er okay at fejle, man får kæmpe skæld ud af flere flyder, hvis det er, man fejler, der har kostet for mange penge. Så det med, at vi også videregående uddannelser får trænet de kompetencer, både det kreative, men også den agilitet i, og hvad lærer vi så i øvrigt af at fejle. Så jeg er meget, meget enig i at få den bredt ud, helt klart. Og det til dig, Sofie, fordi jeg tænker også, at vi har jo opbygget et skolesystem, og det var også det, som var lidt inde på, Kasper, hvor man bliver vurderet på, hvor god man er til bestemte ting, men ikke på, hvor god man er til at fejle. Det skal man selvfølgelig heller ikke. Men vi har også nogle lærere, der er under nogle rammer, der gør, at vi gerne vil have, for jeg selv lærer jo, vi vil gerne have, at vores elever får nogle gode resultater. Så derfor bliver vi også nødt til at være rimelig målrettet i forhold til det pensum, de skal igennem, fordi vi vil jo ikke se ud som om, at vi er en dårlig lærer, fordi vores børn får, eller elever får nogle dårlige resultater, fordi vi har brugt for meget tid på, at de har siddet med at sidde og lege. Jeg tror også bare, at vi skal tænke lidt anderledes i forhold til, hvordan vi vurderer vores børn i forhold til lige præcis de her kompetencer. Ja, men den var jo direkte, og jeg er dybt inspireret. Tusind tak alle sammen, fordi jeg tænker også, nu tager vi hinanden i hånden. Nu gør vi noget, Majbrit, ikke? Man er også egentlig bekræftet i, at vi har behov for den der modbølge, som jeg også synes, at der er en anerkendelse af. Altså, vi kan ikke længere... Det er en forstokket og forældet uddannelsestænkning, at vi ligesom gør det i kasser og på et bestemt tidspunkt i livet i øvrigt også. Og helt det der med at vælge tidligt og altså helt forkert. Men mere måle på, om man kan lære at lære. Fordi det er det, vi skal bruge resten af livet. Vi måler forkert, og vi måler i øvrigt også alt for meget. Den er taget ned, og det kan jeg love, jeg vil arbejde for. Men jeg tror, vi har behov for at gå på tværs af politik og erhvervsliv og uddannelsesinstitutioner nu, hvis det skal rykke. Og det føler jeg mig meget oplevet over, at vi kan. Så bare tak for det. Sofie, så fik du faktisk sagt, hvad du... Forstår jeg i hvert fald, at din overskrift for, hvad du tager med dig herfra i dag. Jeg kunne også godt tænke mig, hvis I fire andre meget kort lige siger, hvad I ser som en af de vigtigste og mest afgørende punkter i forhold til at få flere kvinder i tech på sigt, hvis vi skal have fat i de yngste generationer. Jamen, det bliver jo så den gode gamle sang omkring passionen. Vi skal simpelthen have skubbet passionen ned i børnehaverne, såvel som i indskolen, for det er der, vi skal have fat i både piger og drenge i forhold til, hvad der interesserer dem. Og hvordan gør vi det? Jamen det gør vi netop ved det, du siger, at åbne op og give dem lov til at gentænke og udforske forskellige emner. Jeg tænker netop også, det formålstagende omkring både altså med forankring i passionen, men altså verdensmålene som udgangspunkt, klimaulighed og alle de her ting, få det koblet op på, at det ikke er for løsningens skyld eller teknologiens skyld, det er for verdens skyld, det er samfundets skyld. Det kan man sige, det rammer dem lige i hjertet og motiverer dem, så kommer de ud. Ja, for mit vedkommende og for BCG, så skal vi have gjort op med det her ubevidste bias, vi har i vores samfund. Det er her, alting starter. Det er, at man er forældre, lærer, virksomhedsledere. I skal simpelthen have i tale sat, at vi har et ubevidst bias, som vi ikke er klar over. Og det skal vi i gang med. Ja. Og det er derfor, vi ikke har rykket blandt andet. Ja. Jeg synes, at det vigtigste er, at vi får gjort teknologiforståelse til et obligatorisk fag på de videregående uddannelser, under de uddannelser, der har med vores børn at gøre. Og så også, at
vi skal tale om. Det er sådan noget, som mig på kommer ud og taler om det til andre. Og vise, at vi er herude, og som du også var inde på, at teknologi er ikke kun Fortnite og briller. Det er en større samfundsstatik til os. Og faktisk så startede videre med Tilly med at sige, at nu skulle vi stoppe med at snakke, nu skulle vi handle. Og det ved jeg, at Sofie, det er du klar til, for du vil nemlig nedsætte en kommission, hvor vi tager de vigtigste punkter, jeg har noteret, også hvad jeg har sagt her til sidst, med videre, og vi rejser rundt i landet, og nu skal det være slut med bare at snakke, Sofie. Præcis. Og I har altså også mulighed for at gøre lidt. Der ligger nemlig nogle armbånd, som I kan se rundt omkring, og hvis man mangler nogen, så der ligger der. Det meningen er faktisk, at man træner på selv, og så bruger man det andet til at give videre til nogen. Helst et andet køn, så man kan bruge den på mange lederkanter som et fløs, en hyggelig start på et eller andet folkemøde her. Der er mange muligheder i hvert fald. Der er som sagt muligheder for at få nogen deroppe. Og det er jo fordi, at det ikke er en kvindekamp det her. Det er en fælleskamp, så det er meget vigtigt, at man ikke tager to andre, så giver I det ene armbånd til andet køn og siger, hvorfor I gør det. Og så vil jeg faktisk sige, nu har jeg været moderator på nogen events efterhånden omkring kvinder i tech, og det er første gang, jeg har set så mange mænd. Tak skal I have, både kvinder og mænd, fordi at I kom med. Sejle.